Du må gerne give slip. Jeg har frygtet denne dagen. Frygtet at stå her og tale til dig, selvom jeg i virkeligheden taler til mig selv. Hvor blev vi af, os to? I det fred, min elsker. Din. Johan. Johan? Hej, Johan. Hvordan går det? Det er også bare fordi, jeg føler ikke helt, jeg har fået sagt tak for, at du har hjulpet mig og min familie. Ja, og alle de andre. Det gør mig ondt med din kone. Johan? Johan, hvad sker der? Er det dig med hænderne? Ikke mere, du. Okay. Det er fordi, at min kone hun er syg, og jeg vil høre, om du ikke kunne komme og prøve at hjælpe og se på hende. Det er bare hurtigt. Jamen, jeg kan desværre altså, ikke hjælpe dig, du. Hun har det virkelig, virkelig, virkelig skidt. Vil du ikke bare komme og kigge på hende? Det er slut. Hvorfor? Det er slut. Jeg er på vej hjem. Må jeg ikke lige have lov til at forklare? Ikke, min kone, ikke, hun er syg. Det. Hun har det rigtig, rigtig skidt. Jeg og du har min eneste mulighed. Skal hjem, ikke også? Altså, jeg er på vej. Hun har det for helvede hjem, dårligt, ikke? Det kan være, du kan hjælpe. Hvorfor vil du ikke lytte til mig? Kan du ikke nok for helvede høre på, hvad jeg siger? Man. Ej, det må du undskylde. Undskyld. Vil du prøve at hjælpe mig?
Min kone, hun er terminal, og du er min sidste chance. Jeg har jo fortalt dig, at mine evner, de er væk. Hvorfor vil du ikke prøve? Jeg vil virkelig gerne, men jeg kan ikke. Hun ligger lige derinde. Men det, jeg kan ikke hjælpe dig. Jeg er ikke nogen frelser, der bare kan hjælpe dig. Få mig nu. Bind mig nu. Op. Helt ærligt. Vil du ikke nok? Tænkte du måske at tørste? Du er godt klar, at du kommer ikke herfra, før du har prøvet. Bliver du altså nødt til at forstå. Jeg kan ikke redde nogen som helst. Jeg kunne ikke engang redde min kone, så... Hvordan skulle jeg kunne redde din? Jeg er pisse ligeglad med, hvad du kan eller hvad du kan! Du fucking prøver! Er du med? Jeg forstår det ikke. Døren er åben. Du kan bare gå.
Det er varmt. Hej. Han er lige ved siden af.